Aktionen den gik ud på at lave en vejblokade. Og derinde i det spærrede afsnit, der var der så lagt det der grønne ud og sat blomster og klapstol, og det pisregnede. Så det var... Men det så sådan ud, at ingen biler kunne være i tvivl om, at her kunne de ikke komme igennem. Og så valgte vi på et tidspunkt at samle de her 2 blokader, vi egentlig havde sat op, til én. Og så gik vi langsomt op mod det lyskryds for at blive mere synlige for de trafikanter, der kom kørende. Og det havde til følge, at politiet nu seriøst bad os om at flytte os, og på et tidspunkt sagde, I får 2 minutter nu. Og der var vores svar jo, at vi bliver siddende, så de gik lige så stille i gang med 2 betjente og anholde os en for en. Hvor man fik strips, sådan en slags håndjern af nylon, omkring håndledene og hænderne om på ryggen. Det er faktisk ikke særlig rart. Og så blev man ført ind i de her store vogne og blev kørt ned til arresten i Aarhus. Ja, vi skulle aflevere alle vores ejendele, og vi blev tjekket, om vi havde noget på os. Og så kom vi ind og sidde i en celle. Nogle af os 2 og 2, og andre alene. Og der sad vi så indtil, at de havde fundet ud af, hvad der skulle ske. Og vi fik lov at gå 5 timer senere cirka. Da vi kom ud, så blev vi taget imod af nogle af de andre. Og det var super rart at åbne døren, og så stod folk og tog imod en. Jeg må indrømme, at det passede ikke til min sindsstemning. Jeg synes, det var meget svært at komme ud til den der jubelflok. Jeg vidste godt, der ville komme nogen at tage imod os, men jeg har faktisk glemt det, så jeg blev rigtig glad. Men jeg tror da nok, at hvis nogen kommer ud for noget lignende nogle gange siden, altså at være arresteret i en periode, så skal man måske tænke igennem, hvordan man modtager folk, der har siddet inde. Jeg synes, efter man er kommet ud og snakket igennem med nogle af de andre, hvilke oplevelser de har haft, så ændrer man lidt synet på det. Altså sådan, når man hører de andres historier, der er nogen, der ikke har haft så gode oplevelser, som jeg har haft. Det synes jeg er rigtig ærgerligt. Sådan vil jeg ikke have, det skal være. Men ellers så synes jeg ikke, at det var, altså overordnet set var det jo ikke skræmmende at blive taget ind. Men selvfølgelig er det ikke møntet på, at det skal være sjovt. Det synes jeg var en udfordring og grænseoverskridende, men det var ikke noget, der skræmte mig fra at gøre det igen overhovedet. Jeg synes, det positive, det var at stå sammen med, jeg stod faktisk i der blokadelinje med nogen, jeg ikke kendte ret godt, men som jeg blev så tryg ved. Også under anholdelsen synes jeg, at det hele forløb sig rigtig fint. Og så også opbakningen fra dem, der stod rundt om, som ikke nødvendigvis var med i blokaden. Det varmede også rigtig meget. Jamen, jeg synes 100% det er det værd, og jeg vil meget gerne gøre det igen. Jo, jeg ville da gøre det igen. Jeg synes bestemt, det er værd at blive anholdt for den her sag, når man ser på, hvad det er, vi står over for af konsekvenser med forhold til miljø og klima, og når man ser på den politiske inaktivitet, vi er vidne til. Og også mange gange igen, indtil at politikerne de begynder at handle, og indtil vi får mange flere med i bevægelsen, og folk de tager det her seriøst. Det er alle typer, der deltager i det her. Det er kvinder og mænd i alle aldre, og med mange forskellige baggrunde. Det er alle mennesker, og alle kan være med til det her. Det er sgu lige meget. Det er it's the mind that matters. Det er det, vi tænker. Og ikke så meget, hvordan vi er klædt eller hvor gamle vi er.